Læn sov til rektors fra landet for længe siden. Vender bare tilbage igen. Vender bare tilbage igen. Snup Chris Palmgren, ha ha ha. Lille bjørnebande. Snup så ind. Snup så ind. Henriette Klub, kom nu bære. Alle håndboldmålmænd, der gav dig tørt på hende i julen henne på Skive. Kommer bare tilbage igen. Kommer bare tilbage igen. Og alle der fik regnbueis, som smagte af avocado. Den smag kommer tilbage igen. Den kommer bare tilbage igen.